Vi kender vel alle til madspil. Altså, det der, når man har noget mad, man bare smider ud, selvom det er helt okay at spise. Faktisk, så er det den rigeste femtedel af verdens befolkning, der bruger 80% af alle madressourcer. I Danmark alene, der spilder vi faktisk 450.000 tons årligt, altså ca. 16 milliarder kroner. Det er så utroligt, men der er faktisk ikke særlig mange organisationer, der gør noget for at stoppe madspild. Men en af dem, der gør det, en god forskel, det er Stop Spild af Mad. De har et godt initiativ, og de giver nogle gode råd til, hvordan man kan undgå madspild i sin dagligdag hjemme i sin husstand, i en normal dansk husholdning. Og de prøver at gøre en opmærksom på, hvor voldsomt en mængde der egentlig er, der bliver smidt ud, og faren ved at smide fødevarer ud generelt. Og vi har lavet en test i vores egen husstand, nogle testpersoner vi har, for at se, hvad de gør ved deres mad, når de ikke kan spise mere. Hej, jeg hedder Stine, og her i huset bor vi kun 2. Mig og min mor. Desværre er det sådan, at når vi kun er 2, kommer vi til at købe lidt for meget mad i forhold til, hvad vi kan nå at spise, og derfor ryger frugt og grøntsager ofte i skraldespanden. Vi er dog også gode til at huske at lave store portioner, og så fryse maden ned, så det kan bruges en anden gang. I Danmark smider vi i gennemsnit 108 kilo ud om året. Det er altså en del, når man tænker på, at der er mange steder i verden, hvor der slet ikke er fødevarer nok. Ja, som vi kunne se hjemme hos Stine, så bor det kun 2 personer, men alligevel laver de nogle gange for meget mad. Men det de gør, det er, at de fryser simpelthen maden ned, hvilket er en rigtig klog ting. Nu skal vi se, hvordan Jesper gør det. Hej, jeg hedder Jesper, og hjemme ved os er vi rigtig gode til at minimere vores madspild. Det vi ikke kan spise om aftenen til aftensmad, det enten gemmer vi, eller giver til den søde hund herovre. Ja, den er nok lidt svær at se. Men al vores biologisk nedbrydelige affald, eller skrald, det vælger vi simpelthen på i vores kompostskraldespand, som vi derefter spreder ud i køkkenhaven. Så nemt er det. Som du kan se i det lille klip, så gør de meget hjemme hos Jesper for at gemme på maden. De har en kompostbunke til madspild, og så har de desuden også en hund, der kan spise de sidste madrester, hvis de ikke gider have maden. Vi har i løbet af det her forløb fundet nogle gode råd til, hvordan man kan stoppe madspild. Men det er ikke kun os, der har en mening omkring det her. Fødevareministeriet, de har også en mening omkring det. De synes ikke, det er spørgsmål omkring at ændre reglerne og vedtægterne omkring sådan nogle ting her. De synes mere, det er et spørgsmål omkring at tilpasse sine vaner og sin adfærd til det her med, at man skal undgå at spilde mad. Og regeringen har i deres kommende vækstplan en målsætning, der hedder, at man skal undgå spild af ressourcer. Og jeg tror, vi har snakket om, det bliver svært at holde den målsætning. Men en måde at gøre det på, det kunne være at tage restfødevarer fra diverse restauranter rundt omkring i Danmark, og bruge de ressourcer til at bespise nogle af de fattigste i samfundet. Hej. Hvad synes du om madspil? Om madspil? Ja. Jeg synes, det er en skam, at man ikke giver alt det mad, der går til spilde til små børn i Afrika i stedet for. Så du vil hellere give maden til små børn i Afrika? Ja. Hvordan? Det vil jeg. Jeg synes, man skal finde et system, hvor man samler alt mad, som man ikke vil have. Altså alt madspil i en stor container, og sender den på et mærskib eller en helikopter ned til et fattigt land som Kongo eller sådan noget. Og så hælder man dem så ned til de fattige børn. Alt den her gode mad, der ellers vil gå til spilde. Okay. Ja, altså Thias' forslag her, det lyder meget venligt, og det er det måske også, men jeg ved ikke, hvor mange afrikanerbørn vil være glade for at få en container fyldt op med rådent mad. Fordi som sagt, når varerne bliver smidt i en container og sendt til Afrika, så rådner det jo, og børn har ikke så meget at skulle bruge jord til,
hvis de ikke har noget plan på den. Det man i stedet for skulle gøre, var måske at prøve at fordele ressourcerne lidt mere, så afrikanerne for eksempel i første omgang fik flere fødevarer end den rigere del af befolkningen i resten af verden. Så det er måske der, man skulle distribuere fødevarene i første stadie, så de starter med at få det korn måske, som vi så ender med at lave brød af. Ja. Hvad synes du om madspil? Nå, altså det der madspil, det er bare noget pis, mand. De skal bare holde kæft med det der pis, mand. Der er ingen, der bekymrer sig om, hvad smider en hamburger i den dag. Altså. Så du smider meget mad ud, eller hvad? Ja, for søren. Jeg smider det hele ud. Jeg spiser det ikke engang selv. Jeg kører det bare for at smide ud. Senere jeg fodrer æder, men jeg kaster mig ud med brød. Så du laver en Jeppe K? Fuck Jeppe K, mand. Du ved, ejendomsmæleren? Jeg er fucking ikke ejendomsmælder. Skal du tage svar? Hey, fede sviner. Ah!